Det var altså i går kort før klokken 18, at den helt store og ødelæggende eksplosion indtraf. Sådan så det ud. Billederne her er taget af en amatørfotograf på god afstand. Og det, der skete her, det var, at amatørfotografen blev ramt af trykbølgen, og den væltede ham simpelthen omkuld.